klar over, at disse byplanstegninger er strengt fortrolige. Så ikke et ord om det til nogen, vel? Naturligvis ikke. Vil det sige, at kommunens borgere normalt intet ved om, hvad der kommer i inderzone og hvornår det sker? Ja. Jamen, hvorfor? Jeg undskylder, jeg spørger så dumt. Af hensyn til jordspekulation. I det øjeblik, gården her kommer i byzone, vil jordprisen ryge helt i top. Og kommunen er meget interesseret i at købe. Nå, hvordan var det at køre på min knaller? Hvordan er det at ride på min hest? Deres hest? Ja. Jeg køber Sofienbær med besætning, og jeg går ud fra at ride hesten og følger med. Køber de Sofienbær? Ja. Jamen, det er jo pragtfuldt. Jørgen, kom lige. Det er den nye ejer, Sofienbær. Det er ham, du ved, jeg fortalte om, der lånte min knallert. Det må jeg sige. De har handlet hurtigt. Dengang Nullok hun var føl, der blev hun flasket op med øl. Siden faldt det søde svin i vandet og fik brændevin. Nuller hun lige når en gyngehest, hun er hælefuld, når hun har det bedre.